Øvebilen. Vi plukker lindeblomster. Der står oppe på stolen, der er lidt for højt. Det her, det er blomsterne fra en almindelig europæisk lind, men alle slags blomster kan bruges fra alle mulige forskellige slags lindetræer. Og de har den mest vidunderlige, florale, citrusagtige, fuldstændig friske duft. Jeg ville ønske, man kunne få en parfume, som bare var sådan, ikke? Ja. Måske man bare kan sådan stryge sig bag ørerne med dem. De her kan mange ting. De kan tørres og bruges til en meget dejlig te, som man sover godt af, og så kan de bruges til at lave limonade af. Man kan lave en limonade fuldstændig ligesom når man laver hyldeblomstsaft, hvor man hælder kogende sukkerlag over masser af citron. Eller man kan lave det, som vi vil vise jer lige om et øjeblik, når vi har samlet nok til at lave en helt frisk limonade med koldt vand. Ja. Vi har en kande her, bare med helt normalt postevand. Det skal gerne være bare helt koldt, ja. Og så tager man de her blomster, man har plukket. Det kan være i en kande, eller i en boks, man kan putte i køleskabet, eller i en krukke, ligesom den her. Og det må gerne bare blive fyldt helt op af dem. Og grunden til, at det er godt at gøre det med koldt vand, er fordi man får nogle helt andre aromaer ud af det. Det bliver sådan lidt mere delikat på en eller anden måde, end hvis man bruger en varm sukkerlag. Det vil man også opleve, hvis man laver det med hyldeblomstsaft for eksempel. Ja, men hvis man laver hyldeblomstsaft med koldt vand og sukker, ja, i stedet for en kogende sukkerlag. Så smager det meget sådan... Skal der citron i? Smager sådan lidt mere poetisk på en eller anden måde. Det gør. Så skal der sukker i, og der skal en del i, fordi at, man kan altid tynde den op, og sukkeret hjælper med at trække nogle af smagene ud fra lindeblomsterne. Så man skal ikke blive bange for, at det bliver for sødt. Det bliver meget, meget intenst det der, ikke? Ja. Og det betyder, at man kan fortynde det med dansk vand. Man kan også fortynde det med cremant for eksempel. Eller whisky. Eller whisky. Eller en sat i sin hvidvin. Det kan man også. Og så kan man bruge det som parfume til is og desserter og sukkerlager til frugtsalater og sådan lidt kedelige bær måske. Det vil være fuldstændig vidunderligt, hvis de får en lille tur i sådan noget her, ikke? Ja, eller en kagebund til en lavkage for eksempel. Jamen også. Og hvis man så har et helt kæmpe stort træ fyldt med lindeblomster, så plukker man så mange man orker, og så tørrer man dem i solen. Man skal bare huske at tage dem ind, hvis det regner. Og når de er fuldstændig gennemtørre, så kan man gemme dem hele vinteren. Og så kan man lave en faktisk rigtig, rigtig dejlig lindete af dem. Det gør man meget i Frankrig. Tilleuil hedder det i Frankrig. De drikker rigtig meget urtete i Frankrig faktisk. Og den her bruger de både når de har ondt i maven, og det de gerne vil sove. Det er det bedste at drikke, før man skal se. Det er bare det bedste, altså. Det er simpelthen så søvndysende. Ja. Vi har prøvet første gang, vi prøvede at lave sådan noget saft her, så serverede vi det til personalefrokosten her på gården. Det skulle vi aldrig have gjort. Vi kunne simpelthen ikke komme op af stolen. Altså man bliver sådan søvnig på sådan den helt vidunderlige måde, hvor man bare svømmer hen og bliver helt... Det er meget, meget dejligt. Det er sådan en utrolig smuk ting, altså. Og hvad skal den så stå i et par dage eller noget? Ja, på køl. Gerne. Så har vi den her ting her, som er med kefir. Her har vi simpelthen lavet præcis det samme arrangement. Lindeblomster, sukker, koldt vand. Men i det her tilfælde er der altså også kefirsvamp i. Og det vil sige, at der foregår en let fermentering, som selvfølgelig æder noget af sukkeret. Og gør det... også skaber nogle bobler. Det er meget, meget, meget intenst. Og det der med kefir, det virker det er næsten lige så mystisk som surdej. Men mystisk er det egentlig ikke. Det er nogle gryn, som består af en hel masse forskellige bakterier, gærsvampe, mælkesyrekultur. Og de skaber søde væsker af enhver slags. Altså enhver form for saft skal du have citronen. Enhver form for saft, eller bare, lige hiver den nok igen her. Tørret frugt, og gerne noget citron, så man har den rigtige pH. Om til en syrlig, boblende, vidunderlig drik, som man oven i købet har godt af. Det er limonade på den helt, helt gode og sunde måde. Det smager virkelig, virkelig godt. Ja, det smager virkelig, virkelig godt. That's all, folks.